velkommen til Dyrehjørnet. I dag der skal det handle om myrer, og til det så har vi myreeksperten Hank Jensen, der skal fortælle os lidt mere omkring myrer. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan fange ham herovre. Hej Hank. Hej. Jamen, hvad har vi så her? Der har vi nogle myrer. Ja, men kan du prøve at fortælle os, hvilke slags myrer der er? Det er afrikanske dræbermyrer. Nå, det ligner ellers helt almindelige havemyrer. Og du er måske også myreekspert. Mit navn er Hank Larsen. Jeg er myreekspert. Som min kammerater siger, så er jeg bidt af en gal myre. Sådan lidt ligesom Spider-Man faktisk. Myreman. Kan du prøve at fortælle os lidt om, hvordan myrer de sådan lever? Ja, det kan du vel se for helvede. Myren, den er en enspænder. Den lever alene hele sit liv og klarer sig selv. Jeg er altså ret sikker på, at myrer de lever i kolonier. Jamen, det startede jo faktisk helt tilbage dengang, hvor jeg bare var purk. Og jeg gik rundt sammen med min onkel Herbert ude i haven og vendte sten og fandt myrer. Ja, han var også selv meget, meget myreinteresseret. Og efter hans død, så føler jeg faktisk nærmest, det er min pligt at bære Herberts minde og interesse for myrer videre. Man kan nærmest sige, det er slægtens ære, der er på spil, som jeg har taget på mine skuldre. Sådan er jeg jo. Jamen, hvad spiser myrerne for eksempel så? Sådan en myre, den kan faktisk nedlægge en hel ko, hvis det skulle være, at den er rigtig, rigtig sulten. Myrer, de lever altså af insekter og planter. De kan altså ikke nedlægge en hel ko. Hvordan jeg blev myreekspert? Jamen, det skete faktisk tilbage i 98, og jeg var på en tur til Sverige. Og i Sverige, der har de fandme rav med mange myrer, det kan jeg godt sige dig. Og bare på den weekend, der så jeg flere myrer, end gennemsnitsdanskeren kommer til på et helt liv. Og det er så sådan, jeg har opnået min ekspertviden inden for myreverdenen. Nogle gange, der kan jeg faktisk helt komme til at føle mig som en myre selv. Kan du mindst prøve at fortælle os lidt om, hvordan myrerne formerer sig? Altså, hvordan de får børn? Myren, den er jo et pattedyr. Ligesom frøer og gorillaer. Myrer, de er altså ikke pattedyr. Prøv at myrer, de lægger altså æg. Jeg skal hjem nu. Ja, tak for i dag. Ja, det var så dagens afsnit af Dyrehjørnet. Se med i næste uge, hvor vi skal have om næsehorn.